Hej, og velkommen til. I dag der vil jeg snakke lidt om min Weeble S Gimbal fra Xiaomi, tror jeg. Jeg tror, det er sådan, man siger det. Ikke helt sikker. Det er den her gimbal, som jeg har købt for et stykke tid siden. Men har ikke lige fået lavet en video på det før nu. Super fedt med sådan en gimbal, hvor det er muligt at optage en masse, som er meget mere stabiliseret. Jeg vil putte nogle klip her, som I kan se, hvor det er stabiliseret, men af mig, der går med og uden gimbal på. Jeg har stabilisering på objektivet indbygget, men ellers bruger jeg ikke noget. Ikke noget digital stabilisering og ikke noget ellers. Altså ikke noget i post heller. Så kan I se lidt om, hvad den kan. Jeg synes, det er super fedt at have. Det kan give nogle fede shots. Nogle fede optagelser. Synes jeg, der er mulighed for ved at bruge sådan en gimbal. Mest sådan B-roll, vil jeg sige. At det sådan kan bruges til, kan også bruges til at vlogge, hvis man synes, til at holde kameraet. Ligesom nu holder jeg bare kameraet ud i armene, og der ville måske være lidt rystelse fra det, hvor det måske ville være lidt mere stabilt, hvis jeg holdt det på en gimbal, fordi selv hvis jeg så ryster, så skulle den gerne tage det. Så super fedt. Noget af det, som var godt ved den, og grunden til, at jeg valgte den, var, at den havde en stor bæreevne, på trods af dens lille størrelse. Så jeg bruger jo et ESR, Canon ESR-kamera, og jeg har så en 16-35mm EF-objektiv på. Det er F4-modellen. Så det kan den sagtens klare. Ingen problemer der. Og der er selvfølgelig mange andre kombinationer af kameraer og objektiver, den kan klare. Der er lavet en liste. Xiaomi har en liste, hvor man kan se, hvilke kameraer og objektiver, der er kompatible. Sådan, så man ikke køber den uden at være sikker på, at ens kamera kan bruges sammen med den. Så helt sikkert... Tjek den her gimbal, hvis det er noget, I er interesseret i. Og endelig kommentere, hvis I har spørgsmål. Like, hvis I kunne lide videoen. Og abonner, hvis I vil se flere videoer. Så ses vi bare i den næste. Hej!